ikke undgås. Du fik nævnt Carina som værende Lublins datter. Var der noget i det? Altså, Carina blev præsenteret Rasmus Træs for mig første gang, jeg mødte hende som Lublins datter. I hendes eget nærvær. For satan, mand. Det er utroligt, du kan blive ved med at lyve. Din samvittighed må kraftedeme være belastet, de store røvhul. For fanden, var det jo blevet fyr, du er. Er du klar over det? Gud fader i skuret, mand. Tænk at kunne fyre så mange løgnhistorier på så kort tid. Det er da utroligt. Hvis du fastholder det, får du den største bagvalgssag på halsen, der har været nogensinde. Men det får pressen desværre også ved at videregive den. Det er strafbart at videregive den slags. Er du med på det? Det håber jeg, du er klar over. Jeg har ikke ville genere nogen, og jeg synes også, at det er synd. Jeg synes også, det er synd for Carina, men jeg er nødt... Ja, det synes jeg. Jeg synes også, at man for at få det samlede billede, er man også nødt til at forklare tingene, som de er.